En kortklippet græsstribe er et tiltag, som er med til at øge og bevare biodiversiteten. Den kan ligge i udkanten af en mark eller være en gammel markvej, som jeg sidder på her. En kortklippet græsstribe leverer grønt føde til hjortevildt og harer hele året rundt. Og så fungerer den også tørreplads for agerhønernes kyllinger og for harens killinger. Den kortklippede græsstribe skal gerne være mellem 2-6 meter bred, og den kan ligge parallelt med markens kant, men også parallelt med andre naturstriber, som f.eks. en gødningsfri stribe eller en blomsterstribe. Hvis du vælger at anlægge en kortklippet græsstribe i kanten af din mark, så kan du med fordel anlægge den eller udså den med en kløvergræsblanding med udlæg i havre.